Sådan, mand. Og så... Madsen kom ned og sagde, at vi skulle bytte rundt. Ja. Ja, nu eller før? Herude nu. Ja, han nede og sige, at vi skulle bytte rundt. Hvorfor stod han? Så stod han jo forkert i forhold til byttet jo. Så skulle han da stået derovre. Vi har lige byttet, eller hvad? Ja, men... Nej, vi byttede derude på banen, da han sagde, at vi skulle bytte rundt. Ja, det er lang tid siden, jeg snakkede med ham for 10 minutter om, at det var måske hurtigt at bytte om. Så sagde han til, at vi bytte om, så nej, lad mig bare køre, det var lige meget jo. Okay, men han var nede og sige, at vi skulle bytte om, så dykkede... Nej, for 10 minutter siden. Og så dykkede jeg på dig, og så kørte vi bare sådan. Ja, det er ikke hurtigt. Hva? Jeg ved ikke, om hvad der var hurtigt. Det var også fordi, de kørte 2 tiendedele hurtigere, sagde han. Jo, men hvorfor var det, de stod forkert? Det ved jeg ikke. Jeg forstår ikke, hvorfor han stod forkert. Det ved jeg ikke. Frederik skulle bagerst.